når vi skal forære et par sokker i gave, eller når vi bare gerne vil tage et pænt billede til Instagram, så er det rigtig rart, at man lige kan få spændt sokken godt ud, sådan så den ligger flat og er præsentabel. Og det gør man jo ved hjælp af sådan en sokkeblokker her. De er lidt dyre, og jeg må indrømme, jeg har jo til mig selv i min egen størrelse og i Michaels størrelse, fordi vores fødder, de vokser jo ikke mere. Og så købte jeg jo til Leia, og det passede hende i 10 sekunder til den skostørrelse, hun var i der. Og så tænkte jeg, ej, jeg køber ikke flere sokkeblokker til børn. Og så gik jeg tilbage til det, jeg gjorde i gamle dage. Altså, før jeg begyndte at købe sokkeblokker. Og det har jeg også et gammelt blogindlæg over på bloggen med fra 2006 eller 2007. Nemlig, hvordan at man laver dem selv. Så jeg laver sådan nogle engangs sokkeblokker her. Og nu kalder jeg dem engangs. De kan jo godt bruges mere end en gang, for jeg har jo allerede brugt dem her en gang. Kommer simpelthen an på, hvor våde det bliver, hvor meget pappet det suger. Og man kan også lave dem ud af dækservietter, og man kan også lave dem i almindelig karton, og så laminere dem bagefter, hvis man har en lamineringsmaskine. Så fancy er vi ikke herhjemme. Men fordi at jeg får rigtig meget pap, fordi jeg får mange pakker, så tænkte jeg, jeg viser, hvordan jeg laver dem ud af sådan en papkasse her. Hvis du ikke får papper. Hvis du ikke får pakker, så vil jeg sige, at hvis du handler i Brugsen eller sådan nogle steder der, så kan man altid tage sin vare med hjem i en papkasse. Og så har man den jo i hvert fald. Så nu vender jeg lige kameraet om, og så kan du se, hvordan jeg laver de her sokkeblokker her. Sådan så, at jeg har præsentable sokker. Måske til julegaver, måske til fødselsdagsgaver. Men i det hele taget også bare til Instagram. Ikke? Det er jo rigtig dejligt lige at kan lave sådan et lille lækkert billede. Det kender vi alle sammen. Her der har jeg toppen af sådan en æske, jeg har fået garn i. Og ja, det er jo garn for netvidt, du behøver at sige mere. Jeg har jo helt sikkert et afhængighedsforhold der, der ikke er super sundt. Så når man har strikket sin sok, nu er de her jo blokket. I skal forestille jer, at sokken den bare er færdigstrikket, fordi den er blokket, den her, så er den jo spændt lidt ud. Når den er færdigstrikket, så er den ikke spændt ud. Så det man gør, det er, at man tager en blyant eller en kuglepen. Jeg vil måske også vælge et stykke pap, der ikke bøjet, men nu var det her lige det, jeg lige havde liggende. Og i virkeligheden, så lige præcis med det her, så gør det ikke så meget, det bøjer lidt. Det du så gør, det er, du tegner udenom, og du holder simpelthen en halv til en hel centimeter sømrum udenom. Nu med dem her, fordi de er blokket, så laver jeg ikke noget sømrum. Og hvis du sidder og tænker, hvad pokker et sømrum, jamen det er simpelthen bare at tegne dem lidt større. Nu går de sokker her til, men det jeg vil her, det er i hvert fald at forlænge det her. Og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg forlænger det her. Kommer lige lidt tættere på. Hvorfor er det, jeg forlænger det her stykke her? Det gør jeg for, at sokken, når den er lidt våd, at den så kan komme op og hænge. Og der kan man enten bare sætte en klemme på, og hvis klemmen ikke kan holde det, så kan jeg godt lide at lave sådan en lille hul i, sætte en tråd garn igennem, og så kan de bare hænge og tørre på tørrestativet, indtil de knastørre. For det der er, det er jo, at man kommer sokken ned i, sådan her. Søp. På den her lille papfod her. Prøv at se, jeg har skrevet størrelse 26 på dem her. For det er det Leia, hun har lige nu. Min knap 3-årige datter. Sådan her. Så enten så er de våde, fordi du har vasket dem i vaskemaskinen. Hvis de nu bare er, fordi du skal have taget et hurtigt billede til Instagram, så er det værd, at du ikke gider at vaske i vaskemaskinen. Så kommer ham her ind i billedet. Vandsprøjten, så giver du dem bare lige sådan et par hurtige spray, fordi så tørrer de ret hurtigt. Så kan du nå at tage billedet. Hvis du gør det om morgenen, så kan du nå at tage billedet til frokost, så er de nemlig tørre. Hvis det nu er en gave, du skal give til nogen, så kan du tage sådan en dråbe cedertræsolie her. Kom med ned i vandflasken. Lige blande det godt. Bare et par dråber ned i. Spray lidt. Så får det lidt en duft af cedertræsolie, men den er også helt naturlig møllafvisende. Det forsvinder jo selvfølgelig, når sokken den bliver vasket igen, men det er sådan en god idé at gøre til det strik, man skal give væk i gave. Opskriften på børnehavesokkerne her, den finder du i linket her under videoen, og
Det er en super let strømpe, der er strikket med dobbelt garn på tykke pinde. Og det går stærkt, og der er videoer hele vejen igennem. Og hvis du tænker, hvem der bare kunne strikke strømper, så har jeg også et tog-op strømpekursus til dig med tre forskellige hæltyper. Det har jeg også linket her i. Og begge dele, de er fra tåen op. Strikket super let. Den her, den har verdens letteste hæl. Du kan strikke sådan et par sokker her på en weekend. Så er du færdig med dem. Så er den julegave i hus. Så ja, tusind tak fordi du så med. Glem ikke alt det der, du ved. Tommel op. Tryk på klokken, så får en notifikation, når jeg laver video, hvis du synes, det er fedt at få notifikationer. Hvis du ligesom mig hader at få notifikationer, så lad være. Men du kan sagtens abonnere på kanalen, uden at få notifikationer, sådan så du bare ved, når du klikker ind på din YouTube-kanal med din Google-konto, så kan du se, der er nye videoer fra Charlotte, og måske et podcast fra Snorli og Henriette Hall, og ja, hvad man nu kan finde på at se. Ha' det rigtig godt. Vi strikkes ved. Hej hej.